Hej og velkommen til. Mit navn er Ask. Jeg vil gerne tale lidt med jer omkring gamification. Gamification er sådan et relativt nyt begreb, som får en enorm opmærksomhed, primært over i USA lige nu, men er også begyndt at trænge ind i Europa gennem England og kommer så småt til Danmark inden for en kort fremtid. Det er et begreb, som har fået så meget opmærksomhed, at researchbureauet M2 Research de spår det til at vækste med 2800% over de næste få år. Og Gartner har faktisk lavet en lignende analyse, som giver det en enorm vækstrate. Hvad er gamification så for noget? Jamen i bund og grund så er det at tage spillelementer ud af de der klassiske videospil eller brætspil og proppe dem ind i en kontekst, som faktisk ikke har noget med spil at gøre, men som er en kontekst, hvor man gerne vil opnå nogle af de samme ting, som man kan gennem spil. Det vil sige at engagere brugerne, skabe motivation hos brugerne og fastholde brugerne. Nogle af de elementer, som man typisk tager ud af spil, det er sådan noget som at anerkende spillernes opførsel, det vil sige give dem point, give dem rewards, give dem små badges på, at de har udført en handling, som giver mening og som er værdifuld i spilsammenhængen. Nogle af de ting, som man kan hive ud af spilverdenen, det er sådan noget som eksempelvis point. Det er sådan noget som, at spillerne kan have et niveau af anerkendelse. Det er jo sådan noget som, man kalder det for levels. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der engang har siddet og kigget ind på LinkedIn og sige, det kunne det være rart at nå den her 500 plus kontakter. Det er et eksempel på, at man har taget det her med levels ud af spilverdenen og proppet det ind i en anden sammenhæng. Så kunne det være sådan noget som, at man gav virtuelle badges til ens spillere eller ens kunder. Det kunne være sådan noget som, at man lavede konkurrencer. Det kunne eksempelvis være en quiz, eller det kunne være et sådan lille puslespil, som kunderne skulle lave, eller det skulle være, at de skulle trække en enarmet 20-knæk for at åbne op for at kunne modtage en kupon fra jer, eller det kunne være lignende konkurrencer, som jeres kunder synes er sjove at deltage i, og som er sådan en lille hurtig adspredelse fra den travle hverdag. Nu har vi kigget lidt på de her forskellige typer af spillelementer, som man kan trække ud af spilverdenen. Der findes selvfølgelig mange flere. Jeg kan se en liste her nede under på nogle eksempler på de her elementer, man kan tage ud af spilverdenen og proppe ind andre steder. Men det, der måske er mest interessant for jer, det er at sige, hvad for en sammenhæng kan I så egentlig bruge det her i? For typisk de virksomheder, som vi arbejder med, så er der nogle sådan helt konkrete områder, som man kan arbejde med det her i. Det kunne eksempelvis være sådan noget som ens nyhedsbrev. Det kunne være i forbindelse med ens loyalitetskoncepter. Og så kunne det være, den ligger lidt op af det med loyalitetskoncepter, men det kunne være i forbindelse med at pleje ens sociale community. Og endelig, så for det er måske mest B2B virksomheder, men det kunne også være i forbindelse med styring af eksempelvis en retail salgsindsats, så kan gamification være rigtig effektivt i forhold til at styre ens salgsstyrke og bruge det som et ledelsesværktøj til at motivere og engagere ens medarbejdere. Jeg vil nu gå lidt dybere ned i de enkelte eksempler og sige, hvordan kan man så bruge det her? Hvordan binder vi de her spillelementer ind i den praktiske brug?
Nu vil jeg prøve lige at sådan hoppe ned i de enkelte områder her og give jer nogle tips til, hvordan I kunne bruge de her gamification-elementer. Så eksempelvis, hvis I godt kunne tænke jer at optimere på jeres nyhedsbreve eller jeres kampagneudsendelser via e-mail eller via Facebook eller lignende, så et af de elementer, som måske er allerstærkest, det er det her med at inkludere konkurrencer. Vi kan se på vores kunder, og når vi snakker med andre folk i markedet, lige så snart man inkluderer en konkurrence i et nyhedsbrev, så stiger konverteringsraten en lille smule, og særligt åbningsraten, hvis der er et budskab om en konkurrence i titlen. Så det er et simpelt lille værktøj, det er ikke noget, der kræver alverdens, men det er noget, som kunderne synes er super sjovt, og noget, de reagerer på. Ligesådan så kunne man også bruge konkurrencer i forbindelse med sign-up-processen. Der er rigtig mange retailere, som faktisk er rigtig dygtige til at lave konkurrencer, hvor de eksempelvis tilbyder, at kunderne kan komme ned og vinde, de kan tømme butikken, eller de kan vinde en iPad eller lignende. Og det er noget, som virker rigtig effektivt i forhold til rekruttering. Og langt størstedelen af dem, man får fat i, er også nogen, som faktisk bliver ved med at være nyhedsbrevsmodtagere, ikke kun kommer for konkurrencens skyld. Særligt hvis I måske endda begynder at bygge konkurrencer ind som et fast element i jeres nyhedsbreve fremadrettet. Et andet område, som vi arbejder rigtig meget med for tiden, er i forbindelse med loyalitetskoncepter. Og det kan både være B2B, men også for B2C. Særligt inden for retailer har man måske været vant til, at der har været et loyalitetskort, hvor der var tilknyttet en fast rate på eksempelvis 2 eller 3%, som kunden kunne få i rabat. Det man ser, det er, at der er rigtig mange store retailer, som går i retning af at give kunderne point og give dem anerkendelse for deres indsats og deres interaktion med retaileren. Det er jo noget, der egentlig faktisk ligger op af hele de her gamification-begreber. Så det kunne da være interessant for jer at overveje, om det giver mening at bruge point og bruge anerkendelse til jeres kunder, frem for at bare give en simpel 3% rabat. I forhold til sociale communities, så er det noget, man bruger rigtig meget på diverse fora, hvor hvis I går ind på sådan nogle af de store forum, I måske kender, så vil I kunne se, at folk har fået forskellige statuser. Der er nybegyndere, der er mere øvede, der er moderatorer, og så er der topkommentatorer. Og det er noget, som I kan bruge, hvis I eksempelvis har et forum til jeres kunder. Men det er også noget, I kan bruge, hvis det er, I gerne vil opmuntre jeres kunder til eksempelvis at lave produktanmeldelser. De fleste kender nok Amazon, hvor man kan give stjerner, man kan lave anmeldelser, hvor de har været rigtig dygtige til at få folk til at lave de her anmeldelser. Det skyldes delvist, at de også bruger nogle af de her gamification-begreber, hvor de giver folk en status. Og I kan se, at nogle af dem, som laver allerflest anmeldelser, og som måske står for 80 eller 90%, det er måske kun 10% af brugerskaren, men de er rigtig dygtige til at nurture dem og give dem anerkendelse og give dem noget status, som de kan udtrykke over for resten af det sociale community. Så er der den sidste, som går på styring af interne medarbejdere og styring af sælgere. Der vil I også, jeg inkluderer også lige et link nedenunder, kunne se nogle eksempler på nogle af de store amerikanske virksomheder, som arbejder med den her styring af salgsstyrken gennem gamification og give dem anerkendelser og hele tiden holde øje med, om man er lige ved at nå det næste skridt i forhold til at lave salg, om man er ude og få fat i nok kunder, om man er, er måske opfattet af kunderne som værende en dygtig sælger og en, der giver rigtig god service. Der er masser af muligheder for at formalisere den her proces og bygge det ind i styringen af ens medarbejdere. Ja, som opsummering på de her koncepter, så kunne jeg godt tænke mig at give jer 2 helt simple råd til at komme i gang med gamification. De 2 helt simple råd, det går i forhold til nyhedsbreve. Se at komme i gang med at inkludere konkurrencer i jeres sign-up-proces, og have konkurrencer som et vedvarende koncept i den information, som I sender ud gennem jeres nyhedsbreve. Det er noget, som kunderne reagerer på, og jeg vil love i næsten hver eneste branche, I befinder i, så er det noget, der vil have effekt. På den lidt længere bane, så kunne det være interessant at kigge jeres loyalitetsprogram, hvis I har sådan et,
lidt efter i sømmene og overveje, om ikke det giver mening at prøve at inkorporere nogle af de her gamification-elementer som pointer, som levels og som anerkendelse af jeres kunder. Det er noget, som er en lidt større proces, og noget, som selvfølgelig kræver en vis analyse og et vis commitment til, men det er noget, som kan have ekstremt stor effekt på den lange bane. Som afrunding så har jeg placeret en række links lige hernede under videoen, hvor I kan blive klogere på en masse af de ting, som falder inden for gamification-verdenen. Tak for i dag.